Ja, det var, der var niveauforskel i hvert fald i de 70 minutter, jeg så. Erik Marksen, en målerig affære i den første kamp. Hvordan så du den første testkamp? Super testkamp. Det så rigtig godt ud på vores side, synes. Ja, vi er lidt uheldige med at komme bagud lige til at starte med, og bortset fra det, så alt det, jeg ser, nu misser jeg lige de sidste kvarters tid, fordi jeg skulle op og have varmen. Men der er vi i fuld kontrol, altså egentlig begge halvleje. I anden halvleje er vi så endnu bedre til at få det udnyttet og komme kanterne og på tværs og lægge den ind i nettet. Så ja, det var, der var niveauforskel i hvert fald i de 70 minutter, jeg så. Set udefra, så var det også sådan, at man skulle lige bruge lidt tid på at komme i gang, men Som første halvleg skred frem, så det rigtig godt ud. Ja, det synes jeg. Og det er ikke engang fordi, at det er sådan en horribel start, vi får. Det synes jeg ikke. Mål kan diskuteres, men sådan er det nu engang. Nogle gange går det med en, nogle gange går det mod en, men vi knokler videre og sidder også på resten af første halvleg. Så jeg, det går, at vi laver fire mål i anden halvleg og går ned i første, men jeg synes, at spillet var langt hen ad vejen, var lige dominerende i de halvleg. Hvad sker der ved det mål, de scorer? Fordi derfra, hvor jeg ser det, ser det meget mærkeligt ud. Og man tænker jo lidt, at der skal være frispark til Patrick derinde. Ja, det tænker man. Det bliver da også typisk dømt i sådan nogle situationer. De kommer omkring deres højre kant og slår sådan en flad bold ind. Ikke? Patrick dykker ned efter den, og om han har fat i den, det kan jeg ikke se. Og det kan dommeren heller ikke se, og det vurderer han så, at han ikke har. Og det må så ikke frispark. Men han har fået et godt sæt knupper på brystkassen, Patrick, derinde, kan jeg se. Så ramt er han i hvert fald blevet, men altså om det er til frispark, og om det er Kallesø, der rammer ham, eller deres angriber, der rammer ham, det er fred med det. Men det er jo også underordnet her i testkampen. Det vigtigste er, at man får en god performance. Det siger man jo altid. Altså, selvfølgelig vil man nok gerne vinde kampen. Men hvordan har opstarten sådan ellers været for jeres vedkommende? Super god, altså det synes jeg. Vi har ikke haft nogen, der rigtig har siddet ude. Der er nogen, der har været en lille smule på skånekost, mig selv inklusive lige i starten. Men ellers så har vi den sidste uges tid været over 20 mand på banen. Og det, som jeg husker det, så plejer det ikke rigtig at være tilfældet i sådan starten af sæsonen. Der plejer altid at være nogen, der lige skal stille og roligt lempes i gang. Men det ser ud til, at folk er fitte og klar. Og det synes jeg også kommer til udtryk i dag. Vi skifter 11 mand, og vi fortsætter bare med at dominere. Så det, jeg er rigtig, rigtig fortrøstningsfuld. Nu må vi se, om vi kan holde sammen på dem alle sammen. Kan vi det, så bliver vi gode. Bliver vi rigtig gode. Det gør vi nok også, selvom der skal ryge en enkelt eller to. Sådan er det. Men lige nu, der, med den gruppe, vi har nu, der ser vi stærke ud. Jamen, det virker til, at der er kamp om pladserne. Ja, bestemt. Der er ikke mange, der kan føle sig helt sikre. Altså, det er det sgu ikke. Og det er sådan, der skal være. Så det er skønt. Udover dig? Ja, naturligvis. Ja. Tak for det. Ja, det